Ja. Ich kann nicht mehr drømme. Ich kan ikke mere slafen. Jeg kan ikke mere drømme. Altså, jeg sover drømmene, eller? Nej, du må... Jamen, er det sådan? Ja. Hvornår starter vi? Nu! Nu kan jeg ikke se den. Smut over. Das ist ein... Nej! Jeg er bare begyndt. Det er rigtigt. Jo, men nu var det stille. Fuck, hvor er du dårligt så der med, Danny. Ej. Nå. Jeg kan lide det her. Ikke så hurtigt! Åh, nej! Hallo? Was ist? Pass auf! Wo bin ich? Es regnet, du bist schön gasnass. Start i forfra, jeg er ikke om den væk. Sådan der. Så kører vi. Den er startet. Nej. Au, for helvede. 1, 2, 3, 4, 5. Jeg skal have nogle penge i stedet for. Jeg kan sidde og se sådan her, for at se om du starter. Nej, jeg skal nok bare gøre ellers efter. Ich habe Hunger. Hast du Geld? 1, 2, 3. Have is. Ja, det der lange ord der. Har du ikke gehört? Hvorfor kan du ikke? Okay. Hvad er der? Hvis. Hat. Jeg gider sgu da ikke. Nej, jeg Hold kæft. Og du har da kæft. Så går du selv rigtig meget til bordet. Vi har 200 kroner, altså. Ja. Ej, jeg kan ikke. Jo, Dennis! Kan du begynde?